Ja, god aften og velkommen. I dag der har vi Nikolaj Bjerre med i studiet, som har udarbejdet denne rapport, vi sidder med og skal diskutere jer. Ganske Og Nikolaj Bjerre, kan du så fortælle mig lidt om og se derude om denne rapport, du så har skrevet? Selvfølgelig. Jamen, rapporten er ganske enkel. Den beskriver, hvordan Afghanistan er som uland. Det er meget, meget dybt emne. Og det er mig en stor ære, og min gruppe en stor ære, at kunne præsentere den her rapport for offentligheden. Det lyder allerede helt fantastisk, men hvad er hovedemnerne i rapporten? Jamen, det er at hjælpe Afghanistan ud af fattigdom. Det er nemlig sådan, at Afghanistan er et af de mest fattigste lande i hele verden. Ja. Udover det, så er Afghanistan et af de lande, som har været krigsramt i rigtig lang tid. Ja. Så vi følte, at det var vigtigt at fortælle den ganske almindelige dansker om, hvorfor at Afghanistan er så fattigt, og hvorfor at Afghanistan stadigvæk i dag har så mange problemer. Ja. Men samtidig også, hvorfor det er så vigtigt for os at hjælpe og støtte fortsat. Hvad for nogle projekter har Danmark som bestemt i et land som Afghanistan? Yep. Jamen, et af de sværeste områder, som Afghanistan kæmper rigtig meget med, det er korruption. Rigtig meget af den hjælp, bistand vi yder, den havner desværre ofte i de forkerte hænder. Ja, det er ikke så godt. Derfor har vi på et mikroøkonomisk niveau, som det hedder, altså helt nede på lokal plan, lavet nogle tiltag, som gør, at man inden for Afghanistans rammer gerne skulle kunne se en udvikling i form af, at hjælpen den bliver bedre og bedre. På samme tid så har vi været inde og undersøge omkring hvordan forholdene er i Afghanistan, hvilken kultur det er, og altså hvordan vi bedst muligt kan hjælpe med at støtte den lokale afghaner. Men når det er et uland, som også er krigsramt, hvordan skal støtten så være anderledes? Altså er der nogle bestemte forhold i et land, som man bliver jo nødt til at gøre sig den tanke, at når et land er krigsramt, så skal man jo selvfølgelig støtte nogle projekter, som kan skubbe landet i en positiv retning. Ja. Det vi desværre har set med Afghanistan, det er, at det er et meget spredt land. Der er to separate kulturer, by og land, og så er der også noget omkring, at man har en kultur på tværs af familieklanerne. Og det er problematisk for os, men selvfølgelig for at skubbe landet i en positiv retning, så sørger vi for at skubbe gang i en hel masse lokale projekter. Det var godt. Ja, og Nikolaj, nu har jeg også læst rapporten, og jeg kan se, at I arbejder rigtig meget med de mikroøkonomiske forhold. Ja. Og der står noget med at de støtter udviklingen af de her landsbyer. Hvordan kan du fortælle mig noget mere om det? Ja, det er et af vores helt store projekter. Det er sådan, at på lokalplan, der har vi givet 20 millioner kroner ud. Ja. Det svarer sådan cirka til 1000 kroner per familie. Og der får den lokale afghaner selv muligheden for at bestemme over de her 1000 kroner. Det skal siges, at den lokale afghaner lever normalt for et sted mellem 5 og 10 dollars om dagen. Så for dem er 1000 kroner rigtig, rigtig meget. Ja. Det gør så også, at vi forhåbentlig kan sætte gang i noget økonomi, men også på samme tid kan sætte gang i noget udvikling, for ligesom at hjælpe dem i gang. Men nu snakker du om udvikling, sådan på makroøkonomisk plan. Har man så nogle mulighed for at måle den her støtte, sådan om den udviklingsbistand, den hjælper noget? Støtter den sådan omkring? Ja, altså jeg ville ønske man kunne, men det er desværre sådan, at det er en rimelig ustabil situation, som Afghanistan står i lige nu. Det betyder selvfølgelig også, at på det makroøkonomiske niveau, der kan man ikke se store fremskridt. Nej. Vi håber selvfølgelig på, at de her mikroøkonomiske projekter, de kan hjælpe med at ligesom vise resten af verden, at selv på det makroøkonomiske niveau kan der ske noget. Ja. Men vi ved, og det er også noget af det, vi er kommet frem til i vores rapport, at det hjælper rigtig, rigtig meget, når vi støtter på det mikroøkonomiske niveau. For eksempel så har vi også lavet nogle tiltag til noget uddannelse, som gør, at
rigtig, rigtig mange lokale afghanere nu kan komme i skole. Og det er noget af det, vi forhåbentlig kan se udvinde sig i fremtiden til et af de mest positive projekter. Det var godt. Og det er nogle positive projekter, vi har gang i her i Afghanistan. Og så vil jeg sige tak til Nikolaj Bjerre, og tak for jer.